Ja, Batum på en solskinsdag. Men man kan ikke se hele byen, man kan kun se den vestlige side. Så det er ikke engang... Prøv at se. Bilerne, det er bare ligesom små myg. På 39. sal. 39. kattayım. Ve Batum'un yarısını bile görükmüyor. Bu Batum'un doğusu. Kuşlar da geliyor öyle. Dağlara bak. Prøv at se bjergene. Kar var. Sne på bjergtoppene, og det er Tyrkiet derovre. Og det azurblå hav. Men stadion her. Stadion. Stadyuma bak. Geceleyin bir sürü renkli. Renkli. Masser af farver. Ligesom casinoer og Las Vegas. Çok güzel.